Vi er lige indenfor her i vores skatepark. Der står lige nogle af turbusserne herovre. Så tænder vi lige for lyset her. Følelsen af at lære et nyt trick, det er jo selvfølgelig en af de fedeste følelser, du nogensinde får i skateboarding. Det er jo sådan set lidt det, skateboarding går ud på, eller i hvert fald for mange mennesker, og i hvert fald for mig, går det ud på at lære nye tricks, hele tiden lære noget nyt. Og første gang, at du prøver at køre videre, og du lander, du ved ikke, du er ikke sikker på, om du klarer den, eller om du ikke klarer den, fordi du har aldrig prøvet det før. Og selvfølgelig får du noget hjertebanken, og du ved, og noget adrenalin og sådan noget, når du prøver sådan en trick. Og det er jo det, der er det fede i skateboarding, og det er jo det, der er ved skateboarding, at det bliver ved, og bliver ved, og bliver ved. Der vil altid være nye tricks, du kan lære. Du når aldrig til vejs ende i skateboarding. Nu har jeg skatet siden 1986, og stadigvæk kan jeg finde motivation til at gå ud og skate næsten hver dag. Selvfølgelig løber man ind i perioder, hvor man synes måske, åh, nu kan man ikke rigtig komme videre, og nu synes man ikke rigtig, det går lige præcis som det skulle, og så videre. Så kommer man ind i en ny, springer man ind i en ny periode, og så, så kommer tricksene sådan der igen. Bum, åh, så lærer man det der trick, åh, det der trick. Åh, måske skulle man lige prøve det der. Igen begynder man at lære alle de der nye tricks. Og selvfølgelig, det er det, der holder det sjovt, ikke?